synes jeg er lidt mærkeligt at tænke på. Jeg kan rigtig forestille mig, hvordan det kommer til at være, og jeg ved ikke, jeg kan slet ikke sådan forestille mig, sådan, at folk skulle kunne vide, hvem jeg var, eller hvem jeg er. Så det tror jeg bliver rigtig mærkeligt, hvis at der er nogen, der kan genkende mig eller sådan noget. Det synes jeg egentlig er meget fint. Det har jeg fint med. Det er selvfølgelig lidt mærkeligt nogle gange, men det er ligesom kun, når jeg tænker på, at det er mig. Fordi når jeg bare ser traileren eller bare ser på plakaten, så ved jeg ikke, så tænker jeg ikke så meget over, at det er mig. Det ved jeg ikke rigtig, hvorfor. Det gør jeg bare ikke. Det tror jeg, at de tager det sådan meget stille og roligt med. Mine forældre, de er egentlig ret stolte af mig, tror jeg, men sådan er det vel med forældre. Og mine venner, det er stille og roligt. Jeg tror lidt ligesom, jeg tror de har det lidt som om, at jeg altså bare går sådan noget andet. Så kunne det have været ridning eller svømning eller et eller andet. Så det er meget stille og roligt egentlig. Der var sådan 12-13 år eller sådan noget, der drømte jeg rigtig meget om det. Der var det sådan, ja, det jeg ville bruge resten af mit liv på, men lige nu der har jeg det sådan, at jeg synes det er rigtig sjovt, og jeg vil gerne blive ved med det, men jeg ved ikke, om det sådan er min drøm. Jeg vil gerne lave noget, der gør mig glad, og lige nu der gør det her mig rigtig glad, så det vil jeg gerne nu. Det, som jeg synes er fedest ved at spille skuespil, det er, at man får lov til at ligesom føle nogle ting, som man egentlig ikke må føle. Eller sådan, og jeg synes, det er rigtig rart, at altså, kan man bare få lov til at stå og råbe og skrige af en eller anden random en, og så ja, får man penge for det. Eller sådan, det synes jeg er lidt mærkeligt, men rigtig rart. Og derudover, så synes jeg, at det er rigtig spændende det der med at kunne gå ind i andre mennesker og være andre mennesker. Og sådan, jeg synes, mennesker er rigtig spændende, og følelser er rigtig spændende. Og det der med, at man kan få lov til sådan at udforske følelser og sådan noget på den måde, som man får lov til, når man skal stå og sådan føle dem, kan jeg rigtig godt lide. Fordi at man så er et andet menneske, så lige pludselig så kan man ligesom fokusere meget klarere på sådan de her ting, fordi at man ikke er sig selv, eller sådan. Så det var rigtig, synes jeg, meget rart.